strikker snak. Og måske en kat. Ja, jeg tror det bliver sådan forholdsvis almindeligt. Med en masse sludder og sladder om strik og garn. Og en kat, der helt sikkert synes, at nu skal det handle om ham. Så må du komme herover. Måske. Det er typisk, nu har jeg tæt kameraet, nu har jeg ligget helt stille i 5 minutter. Ja. Jeg er jo fortsat den ene halvdel af Hækkelhygge Strikkesnak, Joy. Og hækler ikke så meget. Så det er primært snak. Snak hedder det. Primært strik. Hvad skal vi starte med? Jeg hedder I'm Just Joy på Instagram. Og hvad er der mere? Jeg har lige et manuskript herovre, fordi de der hjernepopcorn, de flyver lidt rundt. Så for at holde bare en lille smule fokus på rækkefølgen, så gør vi det sådan. Det bliver... Okay, det starter skide godt det her. Ja, velkommen. Og skål. Jeg håber, I har noget at drikke med og noget at underholde jer selv med, mens jeg lige finder ud af, hvad jeg skal sige. Ja, vi kan jo starte med Potterware, så kommer vi da i hvert fald i gang. Det er Anitas top fra Mette Hvidtved. Den er vist egentlig tiltænkt at strikkes i silke, men jeg har strikket den i almindelig merino håndfarvet strømpegarn. Ja, nu må du se, nu er han i gang. Misa. Jeg kan se, nu har jeg haft den på et par gange, og som jeg ved, at Marie by Bastrup også har nævnt, at den har godt af lige at få noget strikkelastik, og det kan jeg også se, det kommer min også til, selvom jeg synes egentlig, jeg strammede ribben ret fint. Men det er jo til at have med at gøre. Garnet er fra, jeg synes lige, jeg havde det, hvis I kunne se hele vejen rundt her, ikke? Det er fra Knit Loveware, det var sådan det var. Det var Anitas World, som sponsorerede garnet til teststrikken til Mette Hvidtved, så derfor ville jeg gerne have, at det skulle være Anitas World garn. Det er det ikke. Det er bare toppen, der hedder sådan. Den er, hvis jeg lige kan rejse med her midt i kameraet, det bliver svært, så har den lige sådan en gang masker, der vender. Det har jeg ikke prøvet før, men det er da blevet meget nydeligt. Jeg tror nok, at opskriften har drejet rib. Det var jeg ikke lige umør til, så det blev det ikke her. Men altså, det er jo ikke noget andre end jeg selv ved. Og jeg der måske selv har strikket den. Men virkelig en fin top. Den sidder virkelig behageligt og dækker BH-stropper. Og hvis man kan se sådan om ryggen, den har virkelig en god pasform. Jeg har strikket størrelse 3. Ja, brystmål et eller andet. Den har et negativ is, så den sidder tæt til. Og så tror jeg endda, jeg har strikket den lidt længere ind i opskriften, men det er så også fordi, jeg har en barm, der fylder lidt rigeligt, så derfor så har jeg brug for lidt ekstra stof. Ellers så bliver det en ret kort top. Det behøver det ikke at være. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal i gang med det, der er blevet færdigt. Og jeg kan ikke engang vise den allerførste ting, for det var nogle af de der strømper til chefen, som er blevet færdige og taget i brug, så det behøver vi ikke at vise. Sådan et par strømper med hø i enden. De bliver brugt i stallen og på arbejdet. Men Akashas top, som vi snakkede om sidst, den er blevet færdig. Og som hun gerne ville, så skulle den være uden stropper. Og så valgte vi at køre i Selfmade. Det gamle Peters Rasthal. Ja, så gammel er jeg, så det synes jeg jo stadig ikke, det hedder. Og fandt sådan en elastik med en lille fin blonde kant her. Yes. Og der er rimelig stretchy, men faktisk, når hun så har den på, så sidder den fint tæt. Og jeg har ikke gjort så meget andet end at binde en knude, fordi jeg tænkte, hun skulle lige prøve at gå lidt med den, indtil vi fandt ud af, hvor skal elastikken være, og så må vi jo sy den sammen, når det er. Hun har besluttet sig for det. Men det må man sige, det var jo et simpelt stykke strik. Bare at slå op og strikke rundt, og så op i kanten lavede 2 ret sammen, slå om 2 ret sammen, hele vejen rundt. Og så var der jo hullerne til båndet. Ja.
Det må man sige, det var et stykke meget nemt sommerstrik. Og så er jeg allerede blevet færdig med denne her. Den er simpelthen så fed. Jeg glæder mig til, at det bliver efterår og vinter. Selvom den er sådan, måske ikke det sted vinterfarve og efterårsfarve, men om ikke andet, så når det har været gråt og trist længe, så bliver man da i hvert fald godt humør. Og den går godt ned over måsen. Og ærmerne er ikke, det bliver svært at vise, hvis jeg nu folder ærmerne sådan her ind. De er ikke helt ens. Meget af garnet er det samme, men så kommer de i vilkårlig rækkefølge. Det eneste, jeg tror, der er nogenlunde lige, det er det der effektgarn der. Det er vist det eneste, hvor det lidt tilfældigt er ramt det samme sted. Nogle steder er det meget små rester, fordi jeg har valgt simpelthen at strikke alt sammen op. Og derfor er der noget af det, der er sådan lidt, men det synes jeg ikke gør så meget, når selve kroppen også er så forskellig. Så nu kan vinteren bare komme. Den har virkelig været sjov at strikke, og jeg kunne sagtens finde på at lave flere, og har også allerede gang klar til i hvert fald en mere. Jeg har stort set alt det, jeg viste i posen sidst, det fik jeg slet ikke brugt. Så jeg brugte stort set kun af de 6 nøgler, jeg allerede havde rullet op til garn. Det gik overraskende stærkt. Også på pinde 9 selvfølgelig, men ja, det var virkelig sjovt. Det var virkelig sjovt. Og som nævnt tidligere, så var den taget i udgangspunkt i Petit Marble. Og så bare, ja, derudaf. Og kanterne i det der Anine, så der ligesom er lige en lille snas sammenhæng i trøjen. Men jeg tager den altså ikke på, fordi så dør jeg af varme. Det var faktisk det færdige. Men tænkte også, det ville jeg lige gå hen over lidt hurtigt, fordi det meste har været nævnt før. Og fordi jeg faktisk har ret meget hernede på gulvet, jeg synes kunne være sjovt at vise. Men vi kan lige tage, hvad jeg har gang i. Blandt andet det her tæppe, det har jeg også set før. Og jeg er lige kommet i gang med farve nummer 4. Der er noget lyserødt her i toppen. Jeg lader det altså lige hænge heroppe. Og så er der noget mere sådan spraglet her. Og så er der den der lidt beige, orange. Og nu er jeg lige kommet i gang med det blå her. Og en grå følgetråd. Jeg har egentlig mere af det beige, den har jeg her, tilbage. Men nu skulle der ske noget nyt, og jeg synes også, det blev sådan lige... Så vil det blive for fesen med den her flotte, klare blå, så der passer den grå bedre til. Og den sidste, i hvert fald foreløbig den sidste, det bliver den her om bagved. Det bliver sådan en helt lys hvid med lidt blå i. Og der bliver det den der hvide til. Og så må vi se, om der skal en farve mere i, eller om det er langt nok. Fordi hver stribe, det er cirka 25 cm. Og så kan man sige, når tæppet kommer i brug, bliver det endnu længere. Så jeg tror, jeg er ved at være der. Det burde være rigeligt. Og det er alt sammen, at det håndfarvet er fra Knit by Montrup sidste års garnklub. Game of Yarns blev den kaldt. Med inspiration fra Game of Thrones selvfølgelig. Det har faktisk fået ret meget opmærksomhed her på det sidste. Mest fordi, at når vi har været hjemme om aftenen, så har jeg ikke rigtig haft hoved til at strikke så meget andet end sådan noget ret ribehalløj. Og her er markøren fra sidst. Så kan vi se, hvor langt vi er nået næste gang også. Det skulle gerne blive færdigt inden året om, det tror jeg også, det bliver. Nu kommer du igen, Nis. Nå, nu smutter garnet. Så har jeg gang i den her måneds Alone Sock Lady. Og jeg skulle lige til at sige, det kan være, at I kan genkende garnet. Det har jeg haft i gang en gang før, men det er simpelthen også bare sådan en fin farve. Den hedder Peach, tror jeg. Jeg tror, jeg har mærket herovre et sted. Det er så dejligt organiseret, det der. Så ved I, hvordan det er. Det er helt som det plejer. Det er dogmefilm. Den hedder Peach Blush. Ja, semi-solid.
og er fra en ingrediens af. Og mønstret er noget teststrik, som er i proces, og er fra Rasende Kreativ, som hedder Rødstrømpen. For et ret fint mønster. Det her, det bliver så ikke den endelige opskrift, fordi der bliver noget med noget masketal og sådan noget, vi er ved at redigere. Ideen bliver den samme. Sindssygt fint mønster. Og er godt i gang med fod på. Den bliver strikket fra tåen op, og det har jeg heller ikke prøvet før, så det har været sjovt at prøve. Og det tror jeg sagtens, jeg kan finde på at gøre igen. Det fungerer faktisk virkelig fint, og synes ikke, at det har været svært i forhold til foden. Og det fede ved Katrines strømper, det er, at der også er noget lidt anderledes indtagninger. Nej, udtagning først selvfølgelig, fordi man starter nedefra. Og så kommer der indtagninger heromme bagved, som så giver en rigtig fin form til op ad hælen. I hvert fald til mig, som har meget smalle ankler, har det vist sig at være virkelig, den sidder virkelig, virkelig godt, fordi der så er nogle indtagninger. Det er jo så bagpå. Jeg har engang taget en sokkeholder med. Og her ser det jo sjovt ud, men når den så kommer på, så får den virkelig sådan en fin form. Og så er jeg jo godt klar over, at hvis man så har en meget bred ankel, jamen, så kan det faktisk være, at man bare skal lave udtagninger. Og lade være at tage indtagninger, fordi så får du også en bredere... Altså stoffet her rundt om bliver bredere end på foden. Det er jo vanvittigt genialt, når man selv laver sin egen strømper. Man kan få det, så det passer. Ja, de skal nok blive færdige. Jeg har ikke lige haft hoved til at strikke så meget mønster. Selvom jeg har en opskrift, og jeg har en knit companion og kan flytte til den der gule markør, så bliver jeg ved med at strikke forkert. Så det får lige lidt pause, og så har det bare været ret rigeligt tippet. Jeg skal nok blive færdig med dem. Hvad har vi mere? Der er gået ret mange strømpe i den, men det er også fordi, når det er så varmt, så er det altså ikke særlig sjovt at sidde med sådan noget tungt varmt blod. Så her i, der har jeg det er mine to-go strømper, som er bare sådan noget til bilstrik. Og der er jeg i gang med en, det er fra Azok Knitters Club, Malene og Karin. Og det er deres Wrap Em All hæl, tror jeg den hedder, med retriller i hælen. Og det passer chefen rigtig fint. Mis, du er da godt nok i stødet i dag, hva'? Hallo, hvad laver du? Det er sjovt, lige snart med tænder på kameraet, så skal de lave alt muligt. Læg dig til at sove du, eller noget. Ja. Og det er garn fra Mindrite. Og som er fra, da jeg hjalp Marianne med at tømme Knit by Heart. Webshoppen er stadigvæk åben, og jeg ved, hun har stadigvæk masser af garn. Så det er bare om det er bare fantastisk lækkert garn, hun har. Men helt klassisk Mindrite. Det kan være, at jeg har en med label på her. Her er den. Det er så bare en lidt mørkere farve. Label. Jeg gemmer ikke banderolerne. Ja, det er strømpegarn. Ja, den ser sådan der ud. Det er så en lidt mørkere version, men nu har jeg hamstret en masse strømpegarn, det skal jeg nok lige vise senere, fordi chefen han laver jo ikke andet end at bo i sine hjemmestrikkede strømper. Det er 68 masker. Og så plejer jeg bare sådan at vise, hvor langt vil du have skaftet? Ja, det er fint, siger han, og så laver jeg en hel. Jeg kigger faktisk, jeg har strikket Wrap Em All hælen et par gange, så den kan jeg faktisk allerede i hovedet. Den er virkelig god. Og han siger, at han kan ikke mærke, at det er lidt rigeligt nede i foden. Det generer ikke ham. Så det er bare sådan noget vanilla sok til, når vi er ude at køre. Eller sidder i stallen og ser de to, både chefen og Akasia Ridder jo. Så den er altid i min yndlingsmood taske. Mini Laura, tror jeg den hedder. Så har jeg gang i, det var sådan lidt for sjov. Jeg tager lige lidt mere at drikke til at smøre halsen med. Ja, skål derude. Steven West
laver jo noget nylon med strømper. Sikkert hver sommer. Jeg har ikke prøvet det før, så det er min første. Color Opportunity Socks, tror jeg det hedder. Hvor man faktisk strikker sådan et stykke med noget, hvad hedder det? Midlertidigt opslagning. Så sådan der skal det være. Det er bunden. Jeg har slået op på rundt om min pind. Man kunne vist nok også godt bruge snor eller noget maskevej, men jeg har det faktisk lettest, når jeg så skal samle op, at pinden allerede er der. Fordi så er det noget med, når man så skal samle dem. Nu skal jeg strikke længere endnu selvfølgelig, og så skal den strikkes rundt. Og så bliver det her sådan ligesom rundt om anklen, så det sådan vender forkert. Det er lidt sjovt. Og det er vist ikke så meget en spoiler, fordi det her, det er stadigvæk clue 1. Og han har frigivet alle 4 clues, så jeg tænker, det går. Og jeg kan ikke engang, jo, sådan der. Sådan skal det vende ud af. Jeg tror måske, at jeg nøjes med at lave det sjove rundt om anklen, og så lave fod mere eller mindre vanilla. Men det er lige så meget, fordi jeg kan godt være ret sart med det der med, at der er alt for meget dims og krimskrams på foden. det skal jeg ikke have. Jeg skal bare bede om vanilla på min fod i hvert fald. Og det er også fra Knit by Heart. Mille Coloris. Med en masse glimmer. Jeg synes simpelthen, det er sådan en fin farve. Og havde egentlig også, jeg ved, der kommer nogle color pops. Også på det der stykke. Nu lægger jeg lige den her fra mig igen. Fordi så havde jeg tænkt, at mine, det bliver ikke helt så crazy, som Steven West lægger op til. Det her, det tror jeg, det passer lidt mere mig. Og det her, det er bare blandet af Veta og noget, jeg kan simpelthen ikke engang huske, hvad garnet hedder, men det er sådan noget med noget aloe vera og noget antibakterielt. Gammel nøglestrømpegarn og en lidt Aveta fra gamle dage, skulle jeg til at sige, det er det sikkert ikke. Og det her, ja, dillergarn. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. Det er strømpegarn. Så det bliver sådan. Og så må jeg overveje, om jeg vil lave striber i alle 4 ned på foden. Det kan jeg godt tåle. Det kunne man jo sagtens få bare at lave en lille smule spræl i det. Så der var lidt sammenhæng mellem et lidt meget fjollet skafte og en glat strikket fod. Vi får se. Jeg tænker, jeg strikker det der clue 1 og muligvis også clue 2, fordi der tror jeg egentlig bare, det er ribben op over skaftet. Og så freestyler jeg formentlig bare resten. Men det har jeg faktisk ikke rigtig rørt, siden jeg startede på det, fordi det er også sådan noget, ja, der skal jeg have fred og ro, og der har ligesom lige været 3 uger sommerferie med hele familien, så ja, ret rigtig strik. Jeg bliver, ja, det er jo ikke noget, der sådan, der står i panden, men jeg har jo ADHD, blandt andet. Så det der med koncentration, det er meget svingende. Det er sådan lidt efter dagsformen. Så var der hvad har vi mere? Jo. Den her har jeg også i et stykke tid været i gang med. Og det var trøjen til Acacia. En peacock sweater, muligvis. Og er noget. Jeg har da noget lidt ærme. Og den skal jo også bare være klar til efteråret. Og den har ligget rigtig dejligt krøllet hernede i tasken, kan I se. Men altså, det er jo bare fantastisk skønt peacock mønster der. Det er virkelig, ja, har den også selv. Den har så på mystisk vis krympet, mens den har ligget inde i skabet, så der skal jeg have lavet en ny. Kender I sådan nogle skab? Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men lidt kort i det. Det er jo åbenbart sådan, de vil have det, de unge mennesker. Jeg kan godt se, at jeg sidder herovre i min gamle læderstol og brokker mig, ikke? Nej, det er fint nok. Så der mangler stadigvæk lidt ærme. Intentionen var egentlig at få den strikket færdigt nu her, men
igen, nu har vi heldigvis fået lidt mere sommervejr, så det når vi nok. Jeg havde heldigvis en ultrakort Knit Pro pind og en meget, meget, meget lille wire, så den kan jeg faktisk, og jeg ved ikke om den er sådan i opskriften. Bogen havde jeg lånt på, hedder den Mere Kærlighed på pindene fra Lene Holm Samsø. Og jeg skyndte bare, mens jeg havde bogen, og strikke mønster, dele til ærmer, og så har jeg jo bare, så jeg ved ikke engang, om der reelt er indtagninger i ærmerne på originalen, men hun ville godt have, at de var lidt løse, så jeg laver bare, og så tager jeg ind for neden, så der bliver lidt ballonærme. Og kroppen sluttede jeg bare der, hvor hun synes, den skulle slutte. Men det fede var så, at når det er med sådan en kort pind, så kan jeg bare strikke rundt og rundt, så jeg tænker, at det går stærkt, når først jeg får den taget frem. Og den er strikket i, det har jeg nævnt en del gange, men vi tager det da lige for dem, der måske ikke har set det. Det her, det er noget alpaka fra, hedder det Katia? Og var noget, jeg fik af en af jer kære YouTube-venner eller Insta-venner i forbindelse med branden. Og der har jeg en del, det er faktisk vundet i fed, så der har jeg en del fed endnu, og tror ikke, at jeg får brugt nok. Så er der en tråd soft silk, nu skal jeg sige det rigtigt, soft silk alpaka fra Knit We Do, og en tråd hjertegarn, alpaka 400. Og det var egentlig bare fordi hun gerne ville have den i sådan nogle farver, og så for at ramme strikkefastheden nogenlunde. Så den bliver strikket i 3 tråde. Og på 5,5. Ja, det er omkring. Må ikke den også er færdig snart. Lige pludselig. Nu har jeg fået fnuller i næsen her. Det sidste i gang med, jeg har, og nu flytter jeg lige den der, så den er ikke i vejen, er det her fantastiske lappetæppe, jeg jo har været i gang med. Og begejstring, jo, jeg skal nok få det lavet, men jeg kan godt mærke, lige nu er begejstring, det ved jeg sgu ikke. Der er bare så meget andet, jeg også gerne vil strikke, men har jo efterhånden, jeg dykker lige, en ret god stak lapper, synes jeg selv. Og så mange af jeg næsten ikke kan have dem i hånden mere. Var jo på et tidspunkt begyndt at sy dem sammen, men det så ikke pænt nok ud, så det travlede jeg op, og har ikke gjort mere ved det. Så nu tænker jeg bare, at jeg strikker lapper, når jeg gider, og så ser vi, hvornår det bliver syet sammen. Jeg har den der, det er den herfra, som jeg har puttet med i, og jeg måske ikke. Jeg har ikke helt besluttet mig for, om den skal med, eller om den er for lys. Det er, ja, det kan godt være, at jeg laver en enkelt lap bare for sjov skyld, fordi det er da lidt skægt at have sådan, du ved, så ved man, så har jeg den fra, og den har jeg også brugt i et sjal, og den er fra min bluse og sådan noget. Ja, måske ikke. Nu ligger den i hvert fald her. Så kunne det jo være. Og alle de rester, jeg har strikket lapper af, de er lagt over i en anden pose. Fordi så var jeg sikker på, at jeg kom igennem alle sammen. Og så ser jeg, hvor mange gange jeg kommer igennem dem. Ja. Lige nu er der gået lidt meget strømper i den, men ellers havde det egentlig også været et perfekt sommerstrikprojekt, fordi det ikke er alt for varmt at sidde med de små lapper. Var der mere? Så er der ligger en masse skønne farver, og det var jo fordi, at Henriette strikker sludder, hun lagde op til at ville lave nummer 3-4 af hendes Vertices. Det kan jeg ikke sige. Vertices United fra Stilmast. Så jeg var i forbindelse med at låne Lærke Bakkerbørnene, så lånte jeg også den her fra biblioteket. Den tror jeg faktisk godt, jeg kunne finde på at købe selv, fordi der er godt nok mange fede sjaler, jeg godt kunne til. Og jeg er totalt last mover, fordi jeg har slet ikke strikket nogen af Stephen West sjaler endnu. Men nu skal det være. Der er jo sjaler i september hos Strik og Sludder. Og det bliver i hvert fald et af dem. Jeg er også ret vild med
Nu har jeg jo selvfølgelig ikke sat et bogmærke i. Nej. Hvor var det henne? Altså det der med blonderne, det er også virkelig flot. Virkelig flot. Jeg synes også, jeg så, at han havde et lille bitte et, men det kan godt være, det er et, jeg har set på. Nej, her måske. Det der. Det synes jeg også er virkelig fint. Så jeg har næsten besluttet mig for, at den her, den skal på ønskelisten. Den er virkelig fed. Og sikkert, jeg ved ikke engang, hvor gammel den er, det er også fuldstændig ligegyldigt. Det er jo det fede ved strik, det bestemmer man jo selv, om man synes, det er flot. Den er fra 18. Så, ikke helt gammel, men ja. Det var planen. Og jeg er stadigvæk ikke helt færdig med at beslutte. Fordi den her fossilfriede, den har ikke nogen label, den har kaninen spist. Så jeg ved ikke, hvor den er fra. De er meget tæt op ad hinanden, og det kan også godt være, at det bliver for tæt. Og så er der den her fra Christina Birk, fra da hun havde farvet for sig selv. Birkefiber, det er Christian den 7. Fantastisk fed gylden farve, og den passer jo virkelig fedt til den fra sysleriet. Så den her, den er stadig lidt på en måske. Så er der nemlig de her tre, de passer ret godt sammen. Den her, jeg kan simpelthen ikke huske det. Helt sikkert håndfarve. Og jeg synes altså ikke, den er så mørk, som billedet viser. Det er omkring. Det passer meget godt. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Det er simpelthen en af de få, hvor jeg virkelig ikke har nogen idé om, hvor den kommer fra, om jeg har brugt den til noget som helst. Men den er i hvert fald vundet op, så på et tidspunkt må jeg jo have vundet den op. Den der er fra, det er de begge to. De er fra Knit by Moltrup. Garnklubben fra sidste år. Hvad hedder den? Game of Yarn. Og jeg kan ikke huske. Det er vist nok den. Enten fra, ja, det er også lige meget håndfarvet og flot. De tre passer jo også ret godt sammen. Og jeg synes altså også, at det der bliver fedt. Og så måske noget spasseplier. Umiddelbart så er jeg herovre af. Fedt efterårssjal, men lige med sådan lidt spræl i, ikke? Det er som der jeg hælder, fordi jeg synes måske, kan vi? Da-da. De er simpelthen for tæt op ad hinanden. Så umiddelbart. Det er altid godt, man kan have en snak med sig selv, ikke? Men også super flot farve. Men det kan jo så være, at den skal gå til et af de andre sjaler. Ja. Den har også lidt spækkelsister her. Så nu må vi se. Men det er i hvert fald helt sikkert noget, jeg skal have på pindene her i september. Jeg strikkede jo også et sjal sidste år, sammen med Traktor Lady blandt andet. Med en masse patentstrik i 2 farver. Det er jo også virkelig flot. Det er jeg også meget, meget glad for. Men har faktisk ikke ret mange strikkede sjaler, så det kunne være... Det skal jeg have. Ja, så må vi se. Decisions. Så har jeg har i hvert fald forsøgt at tømme. Hjælpe Marianne med at tømme butikken. Noget af det første, jeg købte, hvis ikke det, jeg kan ikke huske, om det var før eller efter, hun havde annonceret, at hun ville lukke, men det var noget Punolucci, tror jeg, man siger. I den her lysrød, der er en lille snæsklemmer i, sådan en lille smule spil i det. Det er alpaca, merino, lidt bomuld og en lille smule polyamid. Og det løber
Det er sjovt, jeg kan aldrig finde det på de her. Der. 50 gram løber 250 meter. Så det er tyndt garn. Og alligevel så anbefaler de faktisk en pind 3-4, så jeg tænker, at det kunne godt blive til en cumulus. Eller bluse nummer. Ej, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Det er enten fra My Favorite Things Knitwear eller Knitting for Olive. Og den hedder bluse. Den har sådan en lille smule både udskæring og lidt vige ærmer, som også er sådan lidt i samme boldgade som cumulus. Det kunne det godt blive til. Det har jeg også købt. Jeg har 6 nøgler, så der er rigeligt. Jeg har 6 gange 250 meter. Og så behøver vi ikke snakke mere om mine manglende evner til hovedregning. Men jeg tænker, der er i hvert fald nok. Den her, der har jeg ikke engang brugt 2 nøgler. Det var det nøgle, jeg viste. Der havde jeg jo nærmest, i hvert fald, jeg har ikke varet det, men i hvert fald halvdelen tilbage. Så der er jo kun gået 1,5 nøgle til den her. Denne her hedder farve nummer 7, og er sådan en turkis isblå-ish. Og det var også tanken, at det bliver noget cumulus eller andet. Jeg har i hvert fald opdaget det der med de her helt tynde bluser. Det er dem, jeg får brugt mest. Så lidt farve på. Det bliver ensfarvet. Ikke. Det var i hvert fald ikke lige planen. Det kunne man selvfølgelig godt. Hvad har jeg mere? Jeg tænkte, vi tager det bare fra en ende af. Det der, det er ikke for der. Så var der noget Bella. Hun havde liggende i restekassen. Og det tænker jeg skal blive til et. Det skal også blive til et sjal af en art. Muligvis stribet. Det kunne sagtens være, fordi jeg har noget mere Bella, men det er ikke samme farve. Den her, den er mere hvid, og de andre, jeg har liggende, de er en lille smule mere sådan cremefarvet, råhvid. Ja, og den her hedder også nummer 1, så det er deres hvide. Fra Lene Grosse. Jeg har aldrig strikket i det før, så det skal jeg også prøve. Det virker dejligt blødt. Jeg synes ikke umiddelbart, at det fælder voldsomt meget. Jeg synes noget af Drops Kit Silk, det synes jeg fælder helt vildt. Så jeg glæder mig lidt til at prøve det her. Ja, så var der, som jeg viste, en hulens masse strømpegarn til shapen. De der 2 er DKW, eller her der kalder de det 8-fach, men det er 8-trådet. Og der er rigeligt til 2 par sokker i størrelse 44 med langt skaft. Jeg har jo haft strikket de brune til ham blandt andet, og også et par i noget Meilenweit grå med mønster. Ikke mønster. Forskellige farver. Jeg skal bare lige se, om der er flere strømpegarn. Det er der. Selvfølgelig er der det. Jeg er virkelig blevet fan af strikstrømper. Det er... Der var også noget sauberware i sort med hvid og brun. Og der kan også blive til et par meget lange strømper. De sidste, jeg strikkede til dem, går næsten helt op under knæet. På et nøgle. Det er jo ikke så tosset. Så der er i hvert fald også, så der kan blive lidt til både vinter og det ene og det andet. Så var der til mig selv. Og det er faktisk lidt fjollet, for jeg har det i forvejen. Men jeg synes simpelthen, den er så flot. Og altså, hvis man skal have en isbådtrøje, så skal man jo også have et par sokker, der passer til. Så dem har jeg faktisk 2 af. Og det kan også godt være, at det kommer over mig lige pludselig, at jeg vælger at bruge det her til sådan en her i stedet for. Virkelig jeg synes virkelig, det der meget sarte farvespil, der er i det der mintgrønne turkise, det kan jeg ret godt lide. Og dem var der jo 6 af til. Behøver vi ikke at hive dem alle sammen op. Så købte jeg en flaske grøn Angel by Pamil. Det var også noget, hun havde liggende formentlig udenfor. Nu kom jeg lige ud af billedet her, ikke? Jeg synes, den der var flere. Nej, der var 4. Men altså, den løber jo også langt, tænker jeg. 25 gram, det er 210 meter.
Og der er 4, ikke? Så 2, 4, 6, 8. Om det lige bliver til en trøje i det her alene. Jeg har også noget grønt derinde i noget uld. Helt tyndt. Det kan jeg vise næste gang. Så får vi at se, hvad det bliver til. Men det kunne godt blive til sådan en helt også tynd, løs, luftig bluse. Ja. Eller Cumulus, eller i den boldgade. Så havde hun nogle, Marianne havde nogle, sådan en kasse med noget 10 kroners løg. Der var lige noget grønt fabel strømpegarn. Det kan man altid bruge. Det var der 2 af. Så der er også et par sokker til chefen der. Så var der noget, Starlight hedder det. Og det er jo med noget reflekshalløj i. Og jeg ved endnu ikke helt, om det bliver til en hue eller noget pandebånd til Acacia, tænker jeg. Der var de 2 nøgler her, og jeg var ikke sådan, at jeg stod og kiggede på løbelængder og tænkte, at der er nok blæblæ. Altså, der er kun 64 meter, men må ikke et pandebånd. Og ellers så bliver det stribet strømper med reflekser i. Man kunne sagtens også lave selve sokken i en anden farve. Og så skaftet, hvis det sådan er et par til ud over vinterstøvler, du ved, sådan, så det her bliver sådan trukket ud over selve støvlen. Så har man jo refleks på benene. Det kunne man godt. Ja, det er lidt sjovt. Acacias første pony hed Starlight, så det synes hun er lidt skægt. Den er sådan lidt grå, men det er ligesom om den har en lille smule lille skærm, men det kan også være det der reflekshalløj, der gør det, og den der, den er blå. Svært at se. Den er mørk. Pyt med det. Det bliver til noget. Det er jo det der med, når der er sådan noget 10 kroner stik her. Så tror jeg, at vi fik tømt den kasse. Pose. Kæmpe pose. Så staten har jo anbefalet, at man skal preppe. Så jeg har preppet. Jeg smider det lige ned i, så jeg ikke får det blandet fuldstændig rundt her. Og den der. Og den der. Det stak lidt af. Men det har faktisk ligget længe. Jeg tror, det var før sommerferien. Så var min mor, hun har også hest, så hun var i stallen. Vi har ikke heste i samme stald, men hun var ude i hendes stald. Og jeg tager lige lidt rig. Så var der nogle af damerne derude. De er også sådan en flok hestestrikkedamer, som havde set, at Strikkelyst også lukkede sin butik og havde ophørsudsalg i forrige uge, et par uger siden. Og så skrev hun, ej, har du ikke lyst til at tage med? Og min papfar, han synes, at vi skulle købe noget. Så han gav til et projekt. Og det siger man jo ikke nej tak til. Da vi kom, var der var taget godt. Det var tydeligt at se, at hun var ved at næsten nå i mål med at få tømt butikken. Men der lå lige en enkelt silk kit mohair fra Hjertegarn i en pink. Og der var kun den ene, og det kunne jeg jo ikke stå for. Der stod Joy på. Så den blev til. Og så havde jeg egentlig tænkt, at jeg ville have, hvis hun forhandlede Rauma. Jeg ville egentlig have haft noget Rauma varmt, fordi jeg har en opskrift fra Misnit til en doodle sweater hedder den. Men hun havde faktisk ikke rigtig noget Rauma varmt til de farver, jeg synes. Og så lå der det her Rauma fibel i den her. Altså, ja, jeg kan ikke gøre for det. Jeg tror aldrig, jeg bliver gammel nok. Jeg elsker simpelthen lyserød. Så jeg har 12 nøgler. Og det løber jo 100 meter per 50 gram. Ja. Jeg er lidt i tvivl, om det kommer til at passe. Nu har jeg lavet... prøv lige at se her nu. Jeg har lavet strikkeprøve. Bum bum. Det måtte jo ske. Og der skal være 10 masker på 10 cm. Og der er 11 i tråde.
Så jeg overvejer faktisk lidt at så strikke en størrelse 2 eller 3. Og så må jeg jo strikke ned til under ærmerne, have den på, passer det nogenlunde, går det an. For jeg synes faktisk, at det sådan, at maskebilledet bliver ret fint. Jeg ved, nu kan jeg lige vise jer den der opskrift fra Misnit. Bimmer. Jeg håber altså ikke, han forstyrrer alt for meget. Der. Der var den. Og så hvordan er det nu er. Skal man skrue ned for lyset? Ja, så kan I godt lige se den. Doodle sweater. Jeg zoomer lige ind her, fordi det er jo især, prøv lige at se ærmerne, er den ikke bare smuk? Og så i lysrød. Det kan jo næsten ikke blive bedre. Ja, det, jeg håber, at 12 nøgler er nok. Ellers så bliver jeg ked af det. Jeg har siddet og kigget på andre opskrifter, som måske passede til. Men jeg kan ikke rigtig slippe den der doodle sweater. Så jeg tænker, jeg prøver, og så må det bære eller briste. Den bliver strikket på en pind 8. Og så må vi se, om jeg har regnet fuldstændig galt. Men umiddelbart, så synes jeg, at der var lagt op til. Jeg bliver simpelthen ved med at sidde og pille mig her i næsen. Meget charmerende. Nå, hvad var det, der stod? Jeg synes, jeg læste, at garnforbruget til størrelse 2, ja, det er 630 meter. Og jeg ved godt, strikkefastheden passer jo ikke helt, og så videre og så videre, men jeg har cirka det dobbelte i garn, så må ikke. Og ellers så må jeg jo sadle det om, og så nøjes med en tråd af det her, og så finde en eller anden chunky, måske noget fat mohair, som følgetråd, som så kan skabe strikkefastheden. Det er også en mulighed, det har jeg også overvejet. Men jeg tænker, nu prøver jeg. Og så, ja. Det er virkelig lækkert, det her fibel. Det bliver også en første gang. Det har jeg ikke prøvet at strikke i før. Det her hedder det Rauma. Ja. Men det er virkelig flot og virkelig lækkert. Det er, ja, det er uld, men jeg synes ikke, jo, nogen vil nok synes, det græsser. Jeg synes ikke, det græsser voldsomt. Jeg kan godt mærke, det er ren uld, men jeg er ret sikker på, at når det kommer i brug, så bliver det rigtig lækkert. Ja, altså det er sådan en her, de sidste, efter jeg fik garnet af min papfar. Jeg har nærmest drømt om natten, at jeg skal strikke det. Jeg glæder mig simpelthen så meget. Det er, ja. Det bliver godt. Og meget lige mig. Jeg vil lige ned i papposen igen. Så havde hun også en fin pose, der rasler så meget. Jeg bytter lige rundt på det. Så må jeg lige lukke ørerne imens. Hun havde nemlig også lidt lopi. Så der har jeg også købt til noget mønsterfarve, og ikke en hel pose, fordi det var ikke i den mørke blå her. Og det er selvfølgelig til chefen. Den er helt mørk blå. Det er jo lige før jeg ikke kan fange pyt med det. Meget mørk blå. Og det bliver en eller anden islandsk et eller andet. Måske fra, jeg har et par hæfter fra Viking. Det kunne det godt blive. Det er i hvert fald planen. Og som min mor sagde, hvis nu at jeg fandt en med 4 mønsterfarver, så har hun meget blandet lopi på lager. Så, og tit det øverste i mønstret, det fylder jo ikke. Det er jo ikke
Man plejer ikke at bruge hele nøgler til det. Så det skal han have på et tidspunkt. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan finde den her. Det er den, jeg har. Og der ved jeg, der er faktisk noget mønsterstrik. Jeg havde nemlig kigget lidt på denne her. Den synes jeg er ret fin. Og en lille smule simpel mønster. Den der fik han jo forrige år, sidste år. Jeg synes også, den her, den er sådan lidt mere færøsk inspireret, vil jeg påstå. Det kunne det også være, men det tror jeg så ikke lige, det bliver. Der er også den her, den synes jeg også er flot. Den minder lidt om den anden, men den er mere klassisk, så starter mønstret helt oppe, og så er den helt. Og den er både i en dame og herremodel. Hæftet er på norsk, men det synes jeg egentlig gik fint med at forstå og strikke den. Ja. Det tænker jeg, at det bliver sådan en af dem her. I lidt lobi til ham på et tidspunkt. Ej, det plejer, han plejer gerne at synes, at han skal have en trøje om året. Så det må jeg jo arrangere. Det er dejligt, at de gider strikke. Det var sådan det mere strikke-ish. Så tænker jeg, så kommer der lige lidt af det sådan private, så hvis man tænker, at det gider jeg ikke, det har jeg ikke tid til at høre på lige nu, så kan man jo bare hoppe videre, og så siger vi bare tak for i dag. I forgårs var vi på børnesyg for første gang, sammen med Akasia. Jeg vil blive overrasket, hvis ikke hun har en autisme-diagnose. Men der er også, især i skolen, ting, der ikke kan forklares. Eller, det ved vi jo ikke, men umiddelbart tænker vi, det er, hun er testet, og nu er der så et eller andet motor, der larmer helt vildt. Ej, for det typisk. Jeg tror lige, jeg går over og lukker døren. Måske det hjælper lidt. Det beklager jeg altså. Så er jeg på vej tilbage. Uden at skvatte i det hele her, muligvis. Nå, vi prøver. Hun er testet fuldstændig normal, nogle punkter lidt over gennemsnittet og nogle lidt under, i forhold til intelligens. Og der er rigtig mange ting sådan i hverdagen. Hun er virkelig sej til. Hun er mega sej til offentlig transport. Det kan hun godt alene. Primært ruter hun kender selvfølgelig. Hun har selv taget fra Aarhus her til Køge, hjem fra ferie fra farmor. Det kan hun også sagtens rumme, uden at det sådan rykker ved noget følelsesmæssigt. Hun bliver ikke... ja, altså det gør hende ikke usikker. Det klarer hun bare mega sejt. Og hun er jo vanvittigt sej i stallen med hendes pony og ridestævner. Husk en bane. Altså hun kan se en bane, og så kan hun huske den i hovedet, og så rider hun den bare. Og hun... 7-13 har vi ikke oplevet, at hun laver fejl i den dur overhovedet. Men i skolen kan hun slet ikke huske. Hun kan ikke... Hvis hun får et matematikstykke, lad os sige 45 plus 27, og man så hjælper hende med at regne, og guider hende hele vejen, hvordan man lægger 2 og 2 sammen, og sådan, så kommer der et nyt stykke, og det kan så være 25 plus 58. Så starter hun helt forfra, og det kan man sige, det kan sagtens forklares med noget autisme. For hende er det 2 nye tal, ergo det er et helt nyt regnestykke. Så selvom man kan sige metoden, og det er et plusstykke eller et minus, så kan hun slet ikke, pære og banan, det er jo en samlet gruppe af frugt, men for hende er det slet ikke ens. Og det kan man selvfølgelig godt sige, at det er noget klassisk autisme, men det her med, at hun slet ikke har nogen arbejdshukommelse, og at hun har enormt svært ved at huske det, hun har lært.
Og det er stort set alle fag. Det er både i dansk og matematik. Og så er hun så også rimelig ordblind. Men som de siger, hun kan jo også være talblind oveni. Ja, så det bliver lidt spændende. Vi går så og venter på svar, om de har i psykiatrien valgt at opstarte et forløb med udredning eller ej. Men det håber vi da, fordi det vil da være... Ja, det vil ikke give mening, at hun ikke skal have noget støtte og noget hjælp, og man kan sige, i princippet kunne jeg være ligeglad med, hvad hendes bogstaver eller diagnoser måtte hedde, men det er systemet jo ikke. Så for hun kan få hjælp i skolen, eller få et eller andet specielt skoletilbud, eller hvad det måtte være, der er det rigtige, jamen, så skal du have noget på papiret. Og det er sådan der. Så det er jo det, vi gør. Vi har ikke rigtig sådan udfordringer med hende herhjemme. Altså jo, hun er ikke glad for at ske bad, og hun er på ingen måde glad for at skulle i skole, men hun gør det. Hun er ofte ked af det, og det er nok det, der er sværest, det der med at vide, at jamen, børn skal gå i skole, det burde de, og så det med at skulle sende hende sted, når hun ikke har lyst til det. Så vi har sådan, hun har også nedsat skema, så hun er ikke afsted lige så meget som de andre børn. Det har hjulpet lidt, men det er ikke rigtigt. Altså alle de dage, hvor hun så har almindelig dag, så er hun jo ked af det, og hun er bange for opgaverne, fordi hun ved, hun kan ikke forstå opgaverne, og hun forstår jo godt, at de andre er dygtigere end hende, og det er jo næsten bevidstheden om det, der er den værste. Ja, så det har været fedt at have sommerferie, fordi det har jo fuldstændig fritaget hende for de der krav og forventninger, som hun godt ved, hun ikke kan leve op til. Det er næsten det værste. Så vi krydser fingre for en udredning, som forhåbentlig kan hjælpe, hvad kan man sige, systemet og skolen og lærerne og alt det her, til ligesom at støtte hende på en bedre måde. Og mig selv, jeg er jo stadig sygemeldt, men nu er vi faktisk ved at være der, hvor at vi er klar til et møde hos rehabiliteringsteamet i forhold til at søge om førtidspension. Det har der jo været i gang, det ved jeg ikke, et halvt år nu. Jeg har heldigvis ikke skulle ud i arbejdsprøvning og lignende den her gang, fordi jeg i forvejen har af flere omgange forsøgt at bibeholde og fastholde mit arbejde nede hos chefen i ridefysioterapien. Så de har jo ligesom en eller anden form for udtale. Kommer katten igen. Hvad skal du? Du kan da bare komme herop. Kom. Du sidder bare der og ser yndig ud. Nej, ikke mit gang. Han er så fræk. Ja, vi krydser for det går. Så det skal jeg den 28. august. Altså, jeg tænker ikke, at det bliver nogen sådan vild kamp. Vi er desværre der, hvor at jeg har nogle dage, jeg næsten slet ikke kan gå. De sidste par dage har faktisk været overraskende gode. Og så kan jeg få dage, hvor jeg stort set ikke kan gå, og har derfor også fået en kørestol. Altså, jeg er der, hvor at en rollator vil ikke gøre nogen forskel, fordi jeg har så mange smerter i hofterne og i kroppen, at jeg kan simpelthen ikke... Nej, Bimmer. Hallo. Gå til bolden. Det var... det er til tå og hæle, skulle jeg til at sige, af Lonesgarn. Det skal han ikke rende med. Så noget, hvis jeg for eksempel skal med til fiberfolk for eksempel. Det håber jeg kan. Så er det faktisk sådan, at hvis vi skal noget ud af huset i længere tid, altså gå rundt, det kunne også være på et loppemarked, så kan jeg måske godt den første times tid tøffe rundt stille og roligt og kigge på boder, men lige pludselig så kan jeg ikke gå mere. Og så har jeg simpelthen så mange smerter, så jeg kan ikke... kroppen låser fuldstændig af smerter. Så nu har jeg fået en kørestol og regner også med, at hvis jeg skal på fiberfolk familien på lørdag, så tager jeg den med. Det er ikke sikkert, at jeg får brug for den, men så har jeg den også om igen, og så kan jeg jo have min taske, og hvis der kommer til at ryge noget ned i posen, så kan det jo være der.
Og så har jeg et sted, jeg kan sidde ned. Ja, og jeg kan godt mærke, at det er ikke engang fordi, jeg sådan har rigtig svært ved at skal have den med rundt egentlig. Fordi når først jeg har så ondt, så har jeg simpelthen så ondt, så er jeg sådan set skide ligeglad, hvad andre måtte tænke. Inden jeg fik kørestolen, der havde jeg, altså, ja, vi har faktisk ikke rigtig fået lavet noget i sommerferien, fordi jeg har ikke rigtig kunne holde til at gå så meget rundt. Så jeg tror, det bliver rart, reelt faktisk, at kan komme med, uden at skal spekulere over, om jeg kan både følge med fartmæssigt og ja, i forhold til smerter, men det der med, at jeg faktisk kan være en del af, hvad vi ellers skulle opleve. Det bliver rart. Og så har jeg faktisk set en, der havde dekoreret sin kørestol i hjulene. Simpelthen, jeg tror, det var nok hæklet. En blonde, ligesom en rund blondedu, og så var det sat på hjulene. Det kunne jeg altså godt tænke mig at lave, det var ret fedt. Så må man jo dekorere sit gear. Ja, så lige pludselig så kan det være, der kommer en pink stol ræsende. Så er det bare mig. I sneglefart. Ja. Ej, det er bare sådan, det er. Og jeg kan godt mærke, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Jeg ved ikke, jo, jeg kan da godt være træt af det. Jeg ville da meget hellere kunne arbejde, men sådan er det. Og så får jeg jo det bedste ud af det, og gudskelov, så har jeg jo mit strik. Og det kan jeg jo, nogle dage kan jeg godt være så træt. Det er faktisk det værste, det er det der trætheds. Lige pludselig, så kan jeg sidde op og sove. Så er det godt at have sådan en øre her. Det er vældig praktisk, så der går en del tid med møder og telefonsamtaler, og ja, sådan er det. Man skal i hvert fald have, jeg skulle lige til at sige, at man skal have et godt helbred for at være syg. Men det ved jeg, der er flere, der godt ved, hvad det betyder. Men måske ses vi på Fiberfolk. Hvis jeg kommer afsted, så bliver det lørdag formiddag. Ja. Men jeg har ligesom besluttet mig for, at det ved jeg først, når jeg står op lørdag, hvordan jeg har det. Ja. Vi får se. Og så ses vi nok helt sikkert snart igen. Kan I have det godt? Hej hej.